bremser. Jeg er sådan en rigtig flakkerøv. Jeg har lavet en trilliard forskellige ting, har 117 forskellige halve uddannelser. Aldrig gjort noget færdigt. Undskyld far. Så var jeg forbi Arne, og lige pludselig så havnede det hele faktisk et sted, hvor at Arne havde fået overtalt mig til, at jeg skulle da til at være selvstændig, hvis vi kunne sammen. Der var en ung, glad dreng på 26 år, som fik en løbeskade. Som var blevet hugt af bevægelse, som ikke kunne leve uden at få lov at bevæge sig. Nå, hvad kan man så? Åh, begynder at cykle. Spare lidt til en computer, når du starter en computerforretning. Den er sgu ikke meget anderledes. Ja, derfor. Der kommer folk ind, som siger, at jeg vil gerne have en cykel. Og så finder man den rigtige cykel til dem. Og være fuldstændig kold bag i, at man har en grim cykel, som man gerne vil have med. Og en sjov lille ting, det er at sige til dem, at den kan du ikke få lov at købe. Den passer dig ikke. Jamen det vil jeg gerne. Jamen det må du ikke. Det er vel det egentlig, vi gør. Og så kan vi selv prøve dem. Så kan vi har selv mærket cyklerne. Vi har selv mærket cyklen, vi prøver dem selv. Det er ganske enkelt. Det er jo lidt ligesom, nu kan vi trække over i kunstbranchen, ikke? Der sidder en masse kunsthistorikere, som aldrig har lavet kunst selv. Ej, nu har jeg tænkt over det. Det vil sige, at de har siddet og læser til en masse. Vi læser da også blade, vi følger med på nettet, vi læser lidt magasiner og ting og sager, men først og fremmest, så prøver vi selv. Vi prøver dem selv. Og derfor så mener vi, at vi har en god basis for at kunne fortælle folk, hvad de skal have. Og det involverer måske en punktering af en drøm i ny og ned. Men måske starter vi bare en ny en. Det er det, der er sjovt, fordi man har et varelager, og det er ikke altid, at det matcher det, kunderne gerne vil have. Hvad sker der i de energier, der er rundt omkring her? Og mærker det menneske, man står overfor? Hvad er menneskets behov? Og kommer ind bag generetiden, eller palisaderne, eller hvad det er, og så finder man bare det rigtige. Det er bare så enkelt. Everybody who rides a bike is a friend of mine. Jeg har sådan lidt det, når de har købt cyklerne hos mig, så er de lidt bedre venner, end de ellers ville være. Så, hvad så galt? Jeg kan godt lide mottoet, og jeg håber, jeg kan efterleve det en dag. Så det er derfor, jeg er glad for at cykle, og det er jeg sgu egentlig stadigvæk. Og det er jo helt værket. Det er glæden ved at cykle. Så og med mennesker til at komme ud og køre på en rigtig cykel, som lige passer til dem. Og det er ikke altid den cykel, de tror, de skal have, når de kommer ind i butikken. Så ser de sådan kigger hen på den der, den pæn, passer til imaget, til drømmen. Hvor jeg så siger, nej, du skal have den der. Og det jeg er for, det er at sige, nej, du skal ikke have den der, du skal have den der, den passer bedre til dig. Og så får dem til at komme ud og få dem til at prøve en tur på den. Og så kan man så se, når de kommer tilbage efter prøveturen. Du er sgu ret. Det er det, det hele drejer sig om. Ja. Derfor.